Hej Lena, du har givet os en opgave, hvor vi skal lave en præsentation om os selv, og det har jeg så valgt at gøre via Kagen, fordi jeg synes, det er meget personligt, og også fordi at det er nyt for mig, det er en udfordring. Jeg vil så fortælle lidt om mig selv. Jeg hedder Cecilie, jeg fylder 17 år til oktober, jeg er født på Odense Hospital den 17.10.96. I min fritid spiller jeg fodbold, jeg spiller rigtig, rigtig meget fodbold, jeg bruger rigtig meget tid på banen. Fordi at det er ligesom min måde at koble af på. Det er min måde at slappe af på. Kun tænke på mig selv og ja, du ved, bare slappe af. Ja, men der er stadig plads til vennerne. Selvom jeg har skolen og fodbold, så er der altid plads til vennerne. Jeg synes stadig, at de har en rigtig stor betydning. Jeg har været på efterskole i et år. Nu har jeg 10, inden jeg startede på Mulernes Legatskole. Jeg gik på Strib Idrætsefterskole. Jeg ved ikke, om du ved, hvor det ligger. Det er der ved Middelfart ved broen. Jeg havde mit linjefag, det var fodbold også. Og jeg elskede det virkelig. Det er så skønt, jeg savner det så meget. Ja, som sagt, lige pt. Går jeg på Mulernes Legatskole. Og det gør jeg, fordi at jeg gør det videre. Jeg vil godt have en åben fremtid med forskellige muligheder. Og det kan jeg få via en gymnasiel uddannelse. Min planer indtil videre har været, at jeg går ind til militæret og politiet. Og der er det, jeg skal bruge en gymnasiel uddannelse. Min grund til, at jeg har valgt militæret på politiet, det er lige nøjagtigt, fordi at jeg er et barn, der godt vil have nogle oplevelser, der godt vil, ja, der bare ikke kan sidde stille. Jeg vil godt have, at der sker noget nyt hver dag på arbejdet. Jeg er ikke kontorpigen, det er jeg virkelig ikke. Så derfor synes jeg, det er en rigtig god mulighed for mig. Jeg tror heller ikke, det vil være nogen problemer overhovedet i at kunne nå mine mål, fordi at det er virkelig noget, jeg brænder for. Så derfor har jeg din tanke, altså. Derfor er mit hoved bare et sted, og det er kun vejen frem, og det er mod min drømme, min fremtid. Ja, jeg håber, du kan lide det, du har hørt om mig.